Yes, så er der dømt asiatiske undertoner, og i den her opskrift der vil jeg vise dig, hvordan du laver en spicy thai-sup på din Vitamix blender. Opskriften indeholder en del ingredienser, til gengæld så får du masser af grøntsager og masser af vælgesmag. Jeg starter med at komme noget vand ned i blenderen. Vi skal have en halv liter, og der kan man altså på kanden her se et 500 ml mærke. Nu kommer jeg lige en halv liter vand i, og det er så koldt vand, og som du måske allerede ved, så varmer Vitamix-blenderen jo altså vandet op på grund af friktion, simpelthen fordi kniven kører så hurtigt, som den gør. Så skal vi have en fjerdedel squash dernede. Vi skal have 125 gram cashewnød, og cashewnødder, de kan bidrage med den der flødeagtige smag. Vi skal også have noget gulerod dernede. 3 cm ingefær. Og ikke nok med den her lidt stærke ingefær, så skal vi faktisk også have 2-4 cm chili. Så afhængig af, hvor stærk du ønsker den, så kan du selv lige skrue lidt op og ned. Og generelt så er en chili stærkere, jo tættere man kommer på enden. Så cirka en 3-4 cm. Så skal vi have en halv rød peberfrugt i. Sådan der. Vi skal have en fjerdedel rødløg i, og så kommer jeg et hvidløg i. Og bemærk, at jeg kommer den i med skrald. Det kan vi altså fint gøre, når vi laver supper og den slags ting på Vitamix-blenderen. Så kommer jeg en teskefuld honning i, ganske let udelukkende til lige at give den sådan et twist. En lille håndfuld koriander, friske koriander. Man kan også bruge tørret koriander, hvis man ikke lige har friske koriander ved hånden. Og så skal vi have en skive hvidkål dernede, og den kommer vi også bare ned, som den er her. Og lidt bouillon. En teskefuld bouillon ryger hernede. Så man kan se, så der er faktisk et okay udvalg af grøntsager hernede i kanden, og den smager altså virkelig godt og bliver sådan helt cremet. Selleri må være den sidste ingrediens. Sådan der. Og bare duften, den er fantastisk. Så sætter vi låget på, og så tager jeg lige min tamer og gør klar, og den er jo super vigtig her. Så sætter jeg den over på suppeprogrammet. Sådan der. Tænder for den. Og det, der så kommer til at ske, det er, at maskinen starter stille og roligt, og den hæver den altså farten til godt 420 km i timen. Så jeg bruger lige de første 10 sekunder her. Sætter låget på. Og så hæver den farten her. Så har vi altså en dejlig, rygende, varm suppe og en fantastisk duft. Og det jeg så gør normalt, når jeg anretter den, det er lige at lægge lidt friske korianderblade på toppen. Så kan vi skære et par skiver, fine skiver chili her, afhængig af hvor vild man er med det. Jeg synes, det er fantastisk. Så vi har sådan nogle chili ringe, der lige kommer ovenpå her. Voilà. Bon appetit. God fornøjelse med det derude. Hej. Hvis du vil være sikker på at få mine sidste nye videoer, så abonner her på kanalen og tryk på klokken.